og velkommen til den her video. I dag der skal jeg spille med min far. Vi har nogle challenges, vi skal prøve, eller bare én challenge. Nu er jeg inde i hans party, og så tænker jeg, at vi trykker ready up. Vi skal bare lige finde ud af, hvad for en challenge vi skal lave. Er det zero build? Jeg tror, at den challenge, vi skal lave, det er, at vi skal... Man må kun bruge grå våben, men det er ikke kedeligt, jo. Det er jo fordi, vi skal jo nemlig ikke bare bruge grå våben, vi skal jo kills. Og vi lander jeg ved ikke, hvor vi lander. Det finder vi lige ud af, når vi kommer ind. Ikke også, far? Nå, nu hvor vi kommer ind, så tror jeg, bro, at vi lander der, fordi der er kommet en ny opdatering. Jeg er ikke engang sikker på. Ja. Lad os lande der i Reckless Railway. Grunden til, at der er kommet Mount Olympus og Broaders Battleground og Redline Rig og Nitro Dome og Brutal Bastion, så er det altså fordi, at vi nåede ikke at lave en video i den sæson, hvor at de græske guder kom. Men nu er der altså kommet nogle rockere til den her ø, hvor at, ja, med noget sand. Og der er altså noget copyright strike musik over i Nitro Dome, så vi kan altså ikke høre noget musik over i Nitro Dome herfra. Det kan vi ikke, far. Kan vi ikke? Nej, fordi det er copyright strike derovre. Er du sikker? Ja, det har jeg hørt. Okay. Så husk, at vi må kun tage grå våben. Ja, vi må kun tage grå våben. Så, men vi må egentlig også gerne bruge guitarer, fordi det er ikke et våben. Man kan jo ikke skade med det. Man kan jo kun bruge væk med det. Der er rent faktisk kommet en guitar, ja. Som I ser her. Der er kommet en guitar. Og den kan man altså noget helt sindssygt med. Man kan... Okay, må det være stille. Jeg skal lige høre, om der er nogen i nærheden. Jeg har ikke fundet nogen grå våben endnu. Heller ikke mig. Der var et. Jeg har nogle skud nu. Nej, jeg kan ikke lige få fat i dem. Jo, nu har jeg nogle skud, men jeg har ikke nogen våben. Nå. Ja. Det her, det er en grå pistol. Der er nogen her. Jeg har en grå pistol. Jeg har en grå pistol. Jeg har fået den første. Fedt, far. Jeg har en grå pistol, så har jeg stadig våben. Grunden til, at jeg synes, at det her ikke ligner kongen Midas. Jeg har fået en til. Det er fordi, at det er kongen Midas i Fortnite. Nå. Må jeg lige se her. Ja, der ligger en til grå. Hyper SMG, men de der blå våben, dem må man ikke bruge, selvom det ville være fedt. Fordi de skader 100 per skud, og man har virkelig... Der er et epic laservåben her. Nej, vi har også et epic laservåben her. Den må vi ikke bruge. Men vi skal jo også bekymre os lidt om skud og sådan noget, fordi vi må ikke bruge andet våben end det her. Så når vi går for Reckless, så er det måske vores endelige stop. Hey, det cleanser, jeg har lige en lille skjold potion til dig her. Fedt, jeg vil gerne lige over til dig. Godt. Der er jo mange, der har spurgt mig i virkeligheden om, hvornår laver du en ny video og sådan noget. Men det har jeg jo lavet nu. Nu laver jeg en ny video. Og det er jo rent faktisk fordi, at virkelig har spurgt om det. Og ja. Det er i hvert fald mange måneder siden, jeg har lavet en video. Okay, hvor tager vi hen? Hvor tager vi hen? Restored Reels. Vil du med? Nu? Ja, jeg skal bare lige have nogle AR-skud. Okay. Har du fået en grå AR? Ja, en grå. En grå enforcer. Nu går jeg over til dig. Og har du en guitar? Ja, men musikken på den er altså copyright strike. Ja. Så man kan ikke rigtig høre den, men det gør ikke rigtig noget. Man kan jo stadig komme væk med den. Det er det vigtigste. Ja. Tror ikke, vi tager den her bil. Far? Ja? Du er med? Jeg er lige nede ved tankstationen. Og hvis I undrer jer over, hvorfor jeg har sådan en her bil. Så er det fordi, det har jeg bare.
Jeg købte den for 1500 V-Bucks. Nå. Nu går... vi kan få en machine gun turret. En god dæk. Så skal vi bare lige have en cow hatcher, så går det ikke. Ja, jeg har alt det gode, far. Jeg har alt det gode udstyr på bilen, far. Fedt. Jeg har det aller bedste udstyr, men, man overhovedet kan få. Må vi godt bruge det? Ja, det må vi gerne. Fordi okay. det er en grå gun, en machine gun turret. Okay. Kan du godt se det, far? Den er grå. Okay. Den må vi altså gerne bruge. Det er ikke fordi, vi snyder eller noget. Vi snyder nemlig ikke challengen. Altså, ikke og jeg håber ikke, I tror, at vi snyder, fordi det gør vi altså ikke. Hov, der er nogen heroppe. Jeg ville ønske, at jeg kunne lave bilen til en hundepil. Og stå stille. Stå stille. Stå stille. Der er en til inde i huset. Ja, ham her er død. Færdig. Okay, der er flere herhenne. Det er jo bad dreams. Far? Ja? Jeg tror, at det ville være meget godt, hvis vi... hvis vi... Der er nogen herhenne. Ja. Kan du høre dem? De står oppe på broen. Ja, lad os gå derop. Ej far, se, der er kommet piratskibe og sådan noget. Både skibe. Far, søen er altså blevet til okay. Dødskib, søen. Så skal de hjælpe. Hvor er han? Han død. Der er en til herovre. Fedt, men jeg går altså lige herop. City of bad dreams. Okay, jeg vil løbe tør for skud. Han død. Ja, det kan være, han har noget. Yeah, men jeg stakker på medkit. Og jeg har en pistol, en hyper SMG og en... pas på, der er en... range pistol, hyper SMG og en enforcer. Ja, ja. Nå. Der er en til her. Han kommer her. Lige for at tænke at give tøren væk. Der er jo ingen, der bruger grå våben mere, far. Og der kommer en til. Det er en boss, det er... Jeg tror, jeg bliver vores endelige, far. Ah! Far, jeg tror, det her det bliver vores endelige. Det tror jeg ikke. Far, kom med bilen. Jeg kommer. Så kører vi herop. Kør. Han kommer efter os. Ah! Kør. Ja, det er kraft. Kør! Sæt, broski! Yeet! Woohoo! Okay, jeg går ud. Jeg gamer mig. Same. Det var lige på et hængende hår, det derfor. Må man godt bruge handsker, hvis man ikke bruger dem til at slå? Ja. Men så skal du væk nu! Vi mødes et sted herovre. Men det er bare fordi gitaren den larmer så sindssygt meget. Ja. Så alle trækker opmærksomhed, når der er en, der har brugt guitar. Og man kan jo også bare se den op på himlen. Okay, ud af bilen, så lurer vi lige herhen. De kører rundt og leder efter os. Umuligt, de finder mig her. Umuligt. Okay, de er væk igen. Jamen, jeg gemmer mig. Okay, videre ind i cirklen. Kom med mig.
Men før nogen gang, du skal stadig være stille, ikke også? Hvad? Du skal stadig være stille. Jo jo. Jeg håber lyden men på videoen bliver god. Hvordan skal vi skyde de der biler, der kører rundt med vores grå våben? Ved jeg ikke. Hov. Hvor er de? Far skyndte dig ind i huset og gemte dig et eller andet sted. Han død. Okay, var han god? Nej, han rammer mig ikke. Nej. Skal vi gå til herinde? Jeg har brug for din hjælp. Ja, det kan være, han har en eller anden grå combat shotgun eller sådan noget. Det vil være perfekt. Men en forser er virkelig dårlig på lang afstand. Det er en hyper, som gav ikke. Men en pistol er lidt bedre end de begge to ting til sammen. Han død. Ja, men det var ikke hans teammate. Der er en til her. Han har en blå og combat shotgun i stedet for en grå. Ej, måske rimer det, men det er i hvert fald ikke det samme. Han død. Åh, nej. Nej. Jeg tager lige her. Godt. Lad os gå ind i cirklen. Nej, lad os gå ind i restored. Nej. Nej, lad os gå hen til det grønne vand. Det er hen ved cirklen, eller det er hen ved medaljen. Grim Gates. Nu går derop. Eller hvad så med Underworld? Den ligger lidt. Ja, eller bare sådan herhen af. Nu får jeg ridning af hovedet. Boost. Men man kan jo altid håbe på en grå i en kiste. En grå shotgun. Ja, det kan man. Der er bare ikke en særlig stor chance for det. Og der er ingen chance i en Diamond Dust. Der kan man ikke få den grå. Det er umuligt. Der kommer nogen bagfra. Bagfra. Shit. Er du okay? Ja, de er her. Kom ved så. Du hvad jeg har fået? Grå gatekeeper shotgun. Jeg har brug for din hjælp. Jeg har brug for din hjælp. Jeg kommer. Jeg har grå gatekeeper, så jeg har en shotgun. Står sniper os. Der findes ikke sniper i den her sæson. Det kan de ikke. Jeg går over til dig, far. Far, jeg er altså stadig her. Det er ikke lige ved siden af dig. Jeg knockede en af dem, far. Ah, jeg fik den anden. Okay, nu skal vi altså hurtigt have healet op. Jeg skal i hvert fald. Har du noget shield? Nej, jeg har kun medkits, men det er jo ofte det vigtigste. Jeg tror, der ligger noget shield herovre. Et eller andet sted i Grim Gate. Ej, der ligger en legendary sniper her. Hvad ligger? Nå, jamen jeg har allerede 50 nu. Ej, det var irriterende. Du har fået en champagne her. Den kan jeg lige tage. Nej, så skal... Okay, jeg har allerede fuld. Du kan lige tage den, men du skal huske at gemme noget af den. Ja. Jamen, han gav mig i hvert fald et big shield. Nå, lad os lige komme videre. Der er kun 10 tilbage udover os. Ja. Oh, der er en heroppe. Der er en heroppe ved mig. Kom ind til mig. Jeg kommer. Okay. Jeg ved ikke, hvor han er henne nu. Jeg kan ikke bruge dig noget. Det kan være, der er noget her. Han er død. Og der er noget der, jeg har fået nogle AR-skud. Der ligger sikkert mange AR-skud der. Jeg er bare fuld af alle skud jo, så jeg kan jo ikke rigtig få den. Der er nogen, der skyder på mig, Glenn. Ah! Overlev, far. Shit. Du skal lige overleve. Det er irriterende, hvis du dør, okay? Ja, jeg har overlevet. Det er jeg også. Okay, men der er... Han stod og skød med sådan nogle kigebomber. Tilbage. Vi kan jo godt nå at vinde det her. Ja. Han stod op på broen og skød sådan nogle kæmpe skud ned. Har du flere SMG-skud? For jeg vil løbe tør. Du har mega mange. Tag over 100. Ja, tak. Tag 110. Bare tag 90, tror jeg det var. Lad os løbe ind i cirklen. Vi går op i Underworld. Skal vi ikke det? Jo. Kæft, jeg skal væk. Op i Underworld. Jeg tror, at man faktisk det forreste, at man har rundt heroppe i Underworld.
Det er ikke der, han havde os. Der er nogen nede ved mig. Hvorhenne? Åh, over ved mig. Der var nogen til at hoppe ned. Jeg fik ham. Ah, jeg er ved at dø. Der er også nogen nede ved mig. Kører rundt og skyder i bilen. Okay. Men jeg er altså nede i kloakkerne. Der kan man gemme sig. Jeg skal væk her fra den bil der. Jeg er cracking. Jeg tror bilen er efter mig. Okay, jeg skal væk. Jeg er den der er reddet. Det er jeg også. Og den der guitar. Sidst. Jeg tag din guitar. Lad os gå med skoven. Okay. Der er rigtig meget skygge derovre. Det er meget bedre sted end Underworld. Det er bare fordi, jeg ikke har været i Underworld i denne her sæson. Åh, oh, nej, du skal ikke der. Se cirklen, se cirklen. Nu kan vi ikke være i skoven. De der skulle til at gå derhen. Og nu er jeg nødt til at bruge guitar væk. Jeg fik en til. Shit. Ah! Nej! Umuligt, vi vinder, bro. Ja, det er ikke så godt det her. Vi er begge to low, men jeg tror, jeg har fundet et eller andet sted i cirklen, vi kan gemme os. Der er ingen, der mistænker det her på et godt gemmested, der er godt. Men der er heller ingen, der lægger mærke til mig jo. Så er de jo nødt til at være deroppe et eller andet sted, men så vil de også skyde mig. Okay. Nej. Jeg er inde i cirklen. Hvor er du henne? Kom hen til mig. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke været her før. Jo, jeg har været her mange gange, men det var kun i sidste sæson, jeg har været her før. Så jeg kender ikke rigtig stedet særlig godt mere. Jeg kommer. Bliver du skudt på? Ja. Okay, bare løb. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg har ikke brudt. Jeg har ikke knækket eller noget. Jeg har ikke givet op. Jeg har kun grå våben, men de er bare virkelig dårlige grå. Ja, den der daft. Nej, jeg har misset mine ting. Til min indgang. Far. Ej, jeg er død. Hallo? Åh, der er to, der er low. En er min reboot card. Og der er han reboot. Men vi er sådan bare med her bil. Ja, men det... Nej, bare reboot mig, bare reboot mig. Nå. Men der er ikke en reboot. Jo, der er en reboot. Ja. Jeg må derud. Ja, derude. Nå. Tag din guitar, tag din guitar. Nej, det er meget sikre at køre bil. Over 1000. Nej, det er ikke sikkert. Nej, du kan ikke køre rundt i Grim Gate. Det er ikke Grim Gate. Det er Underworld. Ah. Men der er ikke nogen... Der er ikke nogen... Rip bare skynd dig. Bare skynd dig. Nej, fordi der er 28 sekunder, og solen skal til. Far, du er nødt til at spektik. Jeg kan ikke få dig op. Okay. Okay. You can do it, my boy. Kom så, jamen, det klinser. Jamen, vi lever jo stadig, og jeg har kun... Ja, der er det mig mod to andre. Skulle man gå efter Victor Crown? Nej, det ville være for dumt. Jeg vil gerne have i zonen også. Så jeg tænker, at jeg går efter zonen, fordi cirklen bevæger sig nu. Jeg kan ikke nå at reboot der bare. Begge reboot er altså, en zone. Det er okay. Det er altså meget godt, vi har 18 kills, synes jeg. Når vi kun har brugt grå. Er det ikke et lidt farligt sted at sidde? Det er det nu. Nu kommer stormen kommer. Ja, men jeg er inde i cirklen. Nej, ikke helt. Nu er jeg. Nu er jeg herinde. Tror du? Ja, det tror jeg. Uanset hvad. Jeg er virkelig bange. Nu strejfer den mine ører! Åh, nej! Ah! Ej, du er ikke i den cirkel! Hop! For søren! Jeg overlevede. Se, hvor meget zonen skadede, ja. Det sagde jeg. Jeg kan ikke være ude i zonen. Nej, det
Det er fint. Jeg er nødt til at have solen igen. Og du skal ikke bruge bilen. Du skal ikke bruge bilen, så kan de høre, hvor du er. Nej, ikke hvis jeg sidder inde i den. Som en passager, og så fuck. Først går ud. Ja, det er mig mod to andre. Mig mod det der medaljehold. Ja, det er ikke så godt. Altså, det er virkelig ikke godt. Hvordan ville jeg skulle vinde? Jeg har jo ikke engang nogen bot. Nej. Den eneste måde, jeg kan vinde, det er at køre ind i dem og skyde dem med min gatekeeper. Kan du godt køre og skyde samtidig? Nej, så skal jeg sidde i passagerskud. Nu kommer han. Han kommer nu. Nej, nice, we're done! Skib det, dog! Ej, jeg aner ikke, hvad skal jeg gøre. Umuligt, jeg kan vinde den her. Kæft, du prop. Ah! Skyd dem! Nej, jeg skal ind i cirklen. Problemet er bare, at jeg ikke kan bruge guitar hele den. Kæft, jeg er low. Du må skyde dem. Jeg ved ikke lige, hvor jeg er helt. Jeg kan ikke finde min position. Jeg har 150 liv. Okay, det kan godt finde min position. Forkert sat! Nej! Ah, kom igen. Du er tæt på. Ja, det var sgu da, det var et okay game. Ja, det var det. Det var nice. Så siger du tak og alt det der. Ja, jeg håber, I kunne lide videoen. Vi gjorde os virkelig umage. Vi havde jo kun grå våben. Men vi ses. Vi ses i næste video. Like og subscribe. Husk det. Og sig til alle jeres venner, at jeg hedder The Cleanser. Og gå ind og så op på min kanal. Vi ses!